Hej og velkommen til Mads og Niels Ufiltreret. En skøn ny lille episode her, vi skal bide over. Og vi skal kæmpe os igennem. Fuldstændig. Bag mikrofonerne, hvis I ikke har gættet det, så sidder Mads Lyngø der. Og Niels Sørensen, han er også. Yes, og vi skal tage igennem det her lille bitte show af en podcast. Niels, er du fresh? Ja, det er jeg sgu. Altså, vi fik jo lige en mail i går fra uddannelsescenteret. Altså via, der hvor mig og Mads vi går, at vi kommer ikke, ja, jeg ved godt, du ikke har slået op i dit meldingssystem, men det er jeg, at vi fik at vide, at vi først må komme tilbage den 1. marts, og så må det vurdere derfra, hvilket betyder, at vi nok ikke kommer tilbage før noget tid efter. Marts, april. Nej, og så er, vi ikke, er det ikke slut april, vi sådan gerne skulle være færdige, hvis vi kan nå os sammen til det. Lige præcis. Så shit. Hvor vi faktisk kommer tilbage med, altså, den er nok ikke så stor faktisk. Så er der ingen kontor til os? Nej. Ved du hvad, jeg har sovet så pisse elendigt her på det sidste, så jeg har boykottet kaffe, ligesom du gjorde en overgang. Ja. Det har fungeret. Ved du hvad, jeg har gjort? Du har skidt i bukserne. Lige præcis, det var det. Det var det. Nej, hvad hedder det? Jeg skiftede over til at kun at sove med tæppe. Jeg sover ikke med dyne mere, jeg sover kun med tæppe. Hvorfor? Og hvilket overhovedet ikke giver nogen mening, fordi at det er så koldt udenfor lige pludselig, men jeg begynder at svede helt vildt meget om natten. Hmm. Så nu sover jeg bare kun med tæppe. Og det fungerer? Det fungerer klasse. Nå, sygt. Det er ellers sådan rigtig, hey, jeg er lige flyttet hjemmefra, jeg har ikke lige fået fat i en dyne, eller... Hey, ikke præcis. Jeg havde en makker nogle gange, jeg overnatte over ved, og han havde aldrig noget, man kunne sove på, så det var bare sådan noget på en enmands sofa med en sovepose, der gik til knæene eller sådan noget, så kan du bare... Ej, Mads, okay, jeg rykker lige rundt på mine nyheder nemlig så, fordi det er så fucking perfekt. Det her, det skulle godt nok være med i, hvad hedder det, Patreon-episoden, ikke også? Men det er fordi, jeg nemlig har taget med det her med, at når man sover, du ved, dengang man var lille, og sover over ved sine venner og sådan noget. Ja. Hvor, når de så ikke havde lagt en dyne frem til en eller sådan noget. Ah, the worst. Og man bare ikke havde noget som helst at sove med, og man bare lå der, og tænderne de klaprede bare hele natten, man. Ja, fuck man, jeg har flere gange sovet under håndklæder og sådan noget. og med min jakke over benene. Jeg sender dig lige nogle billeder på Discord, fordi der er jo en meme med det her, ikke også? Og hold kæft, det er nogle sjove billeder, man. Nu kan man så også gøre det for tidligt. Det er så ægte, det der. Det er fuldstændig ægte. Her kommer der en mere. Sikke en god nat søvn, man lige fik der. Og til dem, der kun lytter med på podcasten. Så er det der, når vennen ikke har lagt et tæppe hjem ud til en, når man så er nødt til at bruge puderne til at dække sig med. Jamen, den her ligger rullet ind i køkkenrulle. Og her kommer den sidste og den bedste. Okay. Den ligger i en papkasse. Jeg ved det ikke. Ja, men det er så sandt, det der. Det er så fucking sandt. Jo, Jeg synes da, de gange, jeg har sovet hjemme ved dig, der har der været god service på. Ja, du har fået Pokémon-dynen jo. Ja, mig og Ash, vi har haft lange nætter sammen. Ja, men og det er bare så sjovt, fordi når man er lille, så tør man jo ikke at spørge forældrene, om de har noget, en dyne eller et tæppe, man kan låne eller et eller andet. Jeg gider det stadig ikke, hvis jeg sover hjemme ved nogen. Hvis jeg nu sagde, at min makker boede hjemme nu. Så gik jeg heller ikke hen til hans forældre. Hele forældre, giv mig nu den fucking dyne, jeg fryser helvede til. Så vil jeg da sige til ham. Ja, det er simpelthen rigtigt, men du er sådan... for sæt. Jeg har set, helt seriøst ikke også, jeg har sovet med sådan en børnesovepose hjemme ved ham, så var det eneste, han havde på sådan en kold lædersofa. Og det var sådan en, der gik op til knæene. Der var også en af gangene, en anden af mine makker, han sov derhjemme, så han var så lidt fuld, så pissede han den der sovepose. Hvad hedder det? Jamen, den der gang, hvor jeg var lille, så var jeg med en af mine venner, ikke også? Mm. De havde stue op under sådan et skråtag, du ved, ja. Det var lige ud til. Og så skulle jeg sove derovre på sådan en push-up madras. Og så havde jeg selvfølgelig bare fået sådan et tæppe, man har liggende på sofaen til at sove med, ikke også? Sådan krastæppe. Ja, lige for præcis. For helvede, man. Og det var bare december, jeg lå bare... det er dejligt at sove over, vi fik bare ikke lukket øjet hele natten, og da det så var vundet op, så kom han bare... jeg har bare sovet konge, og du ligger bare deroppe. Fuldstændig stivfrosten. Bare sådan en istap, der kommer ned til morgenmad der. Har du også prøvet det der, hvor man spiser hjemme ved nogen, og så er der ikke sådan nok mad?
Ved I det meget godt? Det har jeg faktisk ikke prøvet. Nå, jamen, det var sådan nogle gange, når jeg spiste hjemme ved nogen, så sådan, jeg er vant til, fordi jeg kommer fra en farmerfamilie af, der er bare mad, til du brækker dig. Og bare så er der også mad, til du brækker dig dagen efter. Og så kom jeg hjem til sådan nogle byboere der, og så sidder man der, jeg kunne spise det hele selv, og så skal dele det fem mand. Lige præcis. Og man får bare sådan en lille gourmetret, hvor ja. Det er sådan en lille bitte klat på sin tallerken. Nå, er det det? Det er fjerde, og så ligger man så til at sove, og så maven det ligger bare rumler. Rumler, og så sover du bare i minus 60 grader med et tæp. Ja, tak. Lige præcis. Og så er alt okay. Ja, det er fint. Ja, nakken. Man er bare for beskiden til at sige noget. Du har sovet sådan her med nakken, fordi du sov på en sofa-pude. Ham der, der sov i den der kasse der, han havde bare klædet til ryg dagen efter. Ja. Så du det der meme, jeg lavede op på vores story en dag? Med det der med, hvorfor man har ondt i ryggen. Nå, ja, altså also me. Ja, ja. Sidder bare fuck bare hele dagen lange, mand. Skrald sammen. Ja, kæft, hvor lol. Hey, jeg har set John Dillermand. Ja, jeg så godt, du har skrevet det ind i vores Asana, du har to-do-listen for den her uge. Jeg tænkte, ej, det bliver jeg sgu nødt til at se det. Det er fantastisk. Kan det noget? Det er fucking altså, jeg sad og så to afsnit. Åh, for fanden. Ja. Altså, sådan er helt oprigtigt sjovt, eller hvad? Nej, men jeg synes, det var ret grinerende i forhold til børne-tv. Det var ikke sådan, jeg ville sådan smække på, men jeg synes, hvis man skal... Ej, jeg synes man skal se det. Det er en kul cool nu. Det er en kul cool film. Ja, det, jamen, det er jo små. Det er ikke en film, det er en serie. Ja, serie, selvfølgelig. Ja, eller serie. Sådan noget kalder man det. Men altså, den er 5-6 minutter, sådan en klip. Og, det er sådan lidt ligesom F for Får, du ved, sådan nogle... Nå, det ligner sådan noget... Modellervoks. Ja, modellerer. Ja, ja. Den og så er det bare sådan nogle lyde, sådan... Nå, så de snakker slet ikke. Nej, men ikke sådan rigtigt, og så er der en fortæller indover. Og den der John Stiller der, den har bare sit eget liv. Den swagger bare rundt. Det er ligesom, det er fandme jorden. Du ved, det er ligesom alle drenge føler, du ved, det her med, at dealer nogle gange, så styrer den lige rigeligt meget, hvad man tænker. Ja, det kender vi godt. Og det kender vi godt. Og her er det bare ekstremt meget. Det afsnit, jeg så, det var John tjener penge. Jeg tror, det var sekseren eller sådan noget. Og så afsnittet er sådan, at John han står en varm sommerdag ude og tegner på væggen med noget kridt. Så lige pludselig, så tager Dillon bare det der kridt og begynder at tegne op på væggen. Og så, ej, jeg kender den anden måde, han kan tjene penge på med sin diller, hvis det var. Lige præcis. Jamen, det kommer faktisk, det handler om i afsnittet. Så lige pludselig, så er Dillon tørstig. Så stryger den bare lige ind og henter noget ind i køleskabet. Så vælter den en vase. Og så skal John tjene penge til at få den her vase igen. Og så går han sådan ud, hvordan skal han tjene penge med den der dealer? Og så går han lige ind til konen, og så? Ikke, nej, ikke, slet ikke sådan noget. Nå. Altså, så kommer han sgu lige hen til et kontor, fordi dealeren har hørt, at det er godt at være på kontor. Og så flyver dealeren bare rundt ind i den der bygning. Hvor fanden har han hørt det henne? Ja, jeg ved det sgu heller ikke. Og så bliver dealeren smidt ud af ham, der ejer kontoret. Og så speaker ham der, speakeren så, et eller andet med sådan noget... Dillermanden har hørt, at det er godt at arbejde på kontor. Men dealeren laver rod i regnskabet, hvis du bruger dealeren. What the fuck? Ja, det ved du alt om, Mads, jo. Ja, når man bruger dealeren til at lave regnskab, så kan jeg godt få kage i den. Jeg åbner bare Dineo, så står jeg bare dækslapper ned på tastaturet. Ja. Slår bare kødhammer ned i det der keyboard der. Ja, ej, men det kunne godt... Vores sidste regnskab lige noget, dealeren havde lavet, fordi det var ikke godt. Jeg var inde, der var lavet rigtigt. Jeg har stadig ikke løst, hvordan fanden det hænger sammen. Og det skal jeg nok få ordnet. Men nej, det er en stor, fed anbefaling herfra. Bare lige se en eller to, så ved man, hvad de snakker om. Ja. Jeg synes sgu, det var meget grineren. F for Får bare med Dillon. Det er på Ramajong. Ja, det er. På, ja, det er. Ja. Dillon kommer også lige, den kommer ind i en pølsefabrik, og kører igennem en pølsemaskine. Og så bagefter, så har han en Dillon med riller i. Du ved, ligesom nogle pølser. Nej, hvor er det ikke godt. Ej, ja, totalt. Og så til sidst, så ser han nogle gademusikanter. Så snor han sin diller rundt om en sådan stor statue, der står længere væk, og så spiller han bas i det der gademusikant på dilleren. Ja, helt brændt. Det var faktisk, det var så brændt, det var ret grineren. Jeg så faktisk også, at efterfølgende, der var der også den der anden børneserie, der hed Gretes Dåse, eller hvad hed den? Dortes Dåse, egentlig. Nej, men jeg tror ikke, det er noget reelt. Jeg tror bare, det er sådan, jeg tror bare, det er en meme. Er det ikke det? Nej, jeg tror altså, det var noget, der var i tv. Er det rigtigt? Ja, det er, jeg synes bare, det var lige noget, jeg så efterfølgende, det der med, at så folk jo var gået så meget mok over, hvad hedder det, John Dillermand, men så Grete Ståse, det var fint. Ja, jeg tror sgu, det er en meme, min ven. Det kan sgu godt være, det er det. For jeg tror, var det ikke sådan noget, der blev lagt op på Anders Hemmingsen? Ja, det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, at jeg har set det henne, det er det højst sandsynligt. Ja.
Men eller ikke. Ja, det er det. Men jeg tror det er det, Niels. Jamen jeg tror jeg har set det derinde nemlig. Okay. Ja. Og jeg tror det var en meme. Mm. No. Men det havde ikke været. Der er jo ikke nogen der har sagt noget til det, hvis det var. Højst sandsynligt ikke. Men det skal vi ikke ind på i dag. Nej, nej. Men ved du hvad vi skal snakke om i dag, Mads? Jeg gætter på ligegyldige ting. Det kan du fandme bande på, fordi jeg har taget dit segment med politinyt. Optag. Ja, tak. Jeg stiller mig om op bilen, du. Ja, åbenbart. Det er din dealermand, der har været inde og taget mit segment. Ja, det er det. Fordi at politiet i Oregon, ikke, de leder efter en mand, der har stjålet en bil. Men altså, hele situationen, den var lidt altså, det var ikke sådan, det plejede, den måde, den var blevet stjålet på. Fordi at der var en dame her, ikke også? Mm. Hun var kørt ned til sit supermarked, for hun skulle bare lige hurtigt hente noget mælk og noget kød, ikke også? Ja. Så hun låser ikke bilen, for hun bare lige hurtigt skal ind, ikke? Klassiker. Lige præcis. Og i det, så der er en, der går forbi og ser, at den ikke er låst. Så hopper han lige ind i bilen. Du ved, hijacker den, kører videre, eller kører, ikke? Mm. Så går det op for ham, der har stjålet bilen, at der er en 4-årig på bagsædet. Ah, lidt irriterende. Og så er man sådan, ah, okay, det gider jeg selvfølgelig ikke komme i fængsel for. Så han laver lige en uvending, uvending på parkeringspladsen her, ikke? Kører tilbage, og så er moren kommet ud, så kører han hen til moren. Så giver han barnet til moren, og så får hun sgu lige en verbal lussing for at være en dårlig mor. Okay. Og så smutter han i hendes bil. Bare lige så du ved det. Du er en fucking dårlig mor. Fuck, du er en lorte mor. Så kommer bare fra en 20 af. Og koblingen af en bil her, den fungerer slet ikke. Når vi ses. Men prøv lige at forestille dig det her med, at du går ind for at købe en mælk, ikke? Og så, hvad hedder det, kommer du ud igen, og så er din bil der ikke. Og så lige pludselig, så kommer den kørende tilbage. Så bliver dit barn lige smidt ud af bilen. Værsgo. Tag det lort. Og så får du lige en opsang fra en tyv om, hvor dårlig en mor du er, og du burde skamme dig. Jeg elsker, og så gør han væk i din bil. Jeg elsker, vi har det her billede af, det, du ved, en tyv, det er bare sådan en, der ikke fatter noget. Og en tyv. Ja, en tyv. Det kan bare være alle. Ja, alle hele verden. Alle kunne vel stille, ja. Men en tyv. Men prøv lige at forestille dig, bil, altså, du ved, ej, sådan, noget. Få en lærestreg, eller hvad man siger, af en tyv, så ved man, at man har ramt bunden. Ja, som pyroman, der lige kommer og siger, hey, hvorfor brandsikrer du ikke dit hus, din store idiot? Eller sådan en stikker bare, fuck, du har ikke styr på dit liv, mand. Fuck, det må være nedtur. Taber. Men det der med, at jeg kan simpelthen ikke se scenariet for mig, fordi hvordan formår han så at køre væk i hendes bil efterfølgende? Det ved jeg ikke, det kan du bare kaste barnet langt nok. Jo, jamen, hvordan fortæller han så hende også lige, at hun er en dårlig mor, uden at nå, at hun når at stoppe den og sådan bare noget? Bare lige armen ud af vinduet med babyen. Hold lidt den her. Åh, oh, værsgo. Ja, du glemte noget. Ja, hun sagde godt nok, at hun er selvfølgelig meget taknemmelig for, at hun har fået lov til at få sit barn igen, men hun er da også lidt ked af lige at få sin verbal lussing. Det minder mig bare om det der klovnafsnit. Jeg så det lige her i forgårs. Det der klovnafsnit, hvor Franks bil, den ikke kan starte, og så skubber han den i gang, og så kommer der en eller anden, jeg ved det ikke, en mand, der ikke er en etnisk dansker. Og så, så spørger han, skal jeg ikke lige hjælpe med at skubbe? Og så kan han ikke skubbe den i gang, så sætter han sig ind i bilen. Og begynder at file af koblingen, eller hvad? Nej, så sætter han sig ind i bilen i stedet for Frank, så skubber Frank, så kommer bilen i gang, så kører han bare. så står ham der, ham i bilen, så står hans cykel, den står over i siden, så smadrer han bare den der, hopper på dækkene og sådan noget. Nej, og så kommer han tilbage. Og så kommer han tilbage igen med bilen. Ah, shit. Ej, der, seriøst, kloven ikke også? Det er fedt. Det er for meget af det gode til mig. Ej, altså, mine tæer, de prikker baglæns, når jeg ser det. Altså, jeg synes, det er magisk, grineren. Det er klasse. Også fordi, at mange af tingene sådan, Frank han prøver at gøre noget godt. Ja. Okay, der gør han nok ikke lige. Men sådan, han har tit intentionerne om det, og så er det bare hans stædighed og sådan noget, der bare gør, at det hele det bare fucker op. Jamen, også den der med den der, hvor han har købt de der skide sko, der er for små. De der dansesko. Og så skal han lige hurtigt ud og sætte p-skiven, og så må han ikke komme ind igen, fordi han har været udenfor i skoen. Der er jeg også bare sådan, det sker jo ikke i virkeligheden. Der har han købt jakkesæt, hvor 12 og skat de er forbi. Hvor han kun må bruge jakkesættet til arbejde, og så har han taget det på hen på arbejdet. Så står 12 og skat der. Hvordan kommer du hjem nu? Så er han nødt til at tage alt af, og så går han ud i underbukser ud i bilen. Ja da. Ja tak, ja. Det er godt, skal det være, mand. Ja, det er fandme lol. God, stor anbefaling herfra, hvis man lige keder sig. Ej, jeg synes godt nok, her der godt nok nogle af de der episoder. Ej, det er simpelthen for meget det gode. Eller der står Bodil ihjel. Bodil? Ja. Piverts kone. Nå. Der slår hende ihjel på skiferien. Nå, den har jeg ikke lige set. Nå, det kan man se. Det synes jeg, du skal se på et tidspunkt. Jeg har set den der med, hvor han er ude og bade nøgen med de der studenter der. Og så bliver han brændt på tissemanden af en brandmand. Nå ja, det er ikke studenter. Det er bare piger.
Men nå, der er den anden med studenterne, hvor han falder i poolen med hende med stomiposen. Men nå, Niels, jeg har et segment med. Min drøm er gået i opfyldelse. Vi har fået en historie ind på Tinder Gone Wrong. Nå, for satan da. Markerer lige den her. Jeg er klar til en god nyhed. Den er røvfed. Okay, der er en af vores lyttere, som på et tidspunkt... Pige eller mand? Mand. Okay. Går i 9. klasse. De har sådan en anden lille konkurrence med, at de swiper Tinder. Hvilket jeg synes er mærkeligt, at de gør i 9. klasse. Swiper Tinder som sådan en challenge, du er sådan, ja, du ved, sådan, så swiper de bare. Ja, du ved sådan, åh, jeg har 10 matches, mange har du, imens de swiper i bussen på efterskole. Og så den, ja, den der fik flest matches, og så ham længst, John Dillermand. Men den største e-penis. Ja, det kan også godt være Dillermand. Ja, man kan jo ikke lukke dem, men altså, det handler jo bare om at have dem digitalt. Det er jo så det, der kommer ud i her. Fordi så pludselig så matcher den her person med en 22-årig. Og han er selv 15-16. Og han skriver til mig, hende her er godt nok, hun er lidt speciel. Men hvad fanden, hun er jo 22, du ved. Ja, så do it for the story. Ja, ja, lige præcis. Og de aftaler... Så kan de andre drenge sgu ikke sige ret meget. Look at me now. Send jer fucking ned i bussen, mand. Lige præcis. Jeg er den eneste, der må stå op. Og så er det mig, der kører den. Kører op og hakker med en buschaufføren. Send jer fucking ned, mand. Jeg kører det lort, så. Send den ned, han sidder bare allerede. Og men så, så aftaler han en dag, hvor han skal mødes med hende her, og de skal sove sammen. Og hun bor hjemme med sin mor. Og hun har så spurgt, om de ikke skulle filme, mens at de så på frimærker. Damn. Så nu bliver det lidt lakrids, ja. Han var så sådan, ej, jeg behøver ikke lige at få bondet min tissemand sammen med dig. Så det behøver vi ikke lige. Men så i løbet af aften, så spørger hun til sådan, hey, vil du ikke lige tage billeder af det her? Og sådan, sådan rigtig, du ved, hun vil godt have det dokumenteret. Nej. Rigtig mærkeligt. Og det er sådan, hun gerne alt det dirty stuff, det skal bare dokumenteres. Så på et tidspunkt der om natten, efter de har gjort det, og sådan, så vågner han op om natten, sådan kl. 2. Og så er hun ved at puste i fløjten. Mens der er film på? Nej, heller ikke. Bare rolig. Totalt mærkeligt. Altså sådan, også når man tager... Hun ved godt, at han er 15-16 her. Og hun er selv 22. Det er jo lidt ligesom den der... Kan du ikke huske ham, der mente, at han blev... Ja, lige præcis. Han sagde, eller han skrev også til mig der, det er fuldstændig ligesom den historie, Niels fortalte. Og så der om morgenen, så vågner han klokken 9 om morgenen. Hans far ringer heldigvis og spørger, kan du ikke lige komme hjem og hjælpe mig? Og det var han pisse glad for, så det var bare farvel og tilbage. Jeg skal være hjemme af. Du kan tro, jeg kan i dag. Ja, jeg har lige kigget i planen det her, og der står... Kæmpe ja tak. Slå græs har jeg allerede skrevet ind, så det var lige det, jeg skulle. Jeg slog rigeligt i går, men jeg er klar på en. Ja, jeg spiste en masse i går, men... møf. Men så her 3 år senere, så sidder ham med nogle boys, og de har købt hende, vi ikke nævner i podcasten, OnlyFans. Mhm. Ja. Og pludselig så, du ved, så kan man åbenbart også browse sådan, hvem der ellers kan være derinde. Så hans? Ja, så, altså ikke ham selv. No. Men så ser han hende der, som han har været hjemme ved. Hun har en OnlyFans, hvor hun bare, du ved... Dokumenterer, som man siger. Ordner almindelige fyre, altså Tinder dates. Det er sådan, man kan se, at det er ikke sådan... Det er ikke proof. Det er ikke sådan noget, hey, nu optager vi lige, og så boller du lige mig, ligesom man skal gøre på tv. Eller ikke tv, men film. Ja, de steder, hvor man finder det. Ja, ja, lige præcis. Og han sagde, at hans hjerte, det var ved at springe tak over, fordi hvad nu hvis, du ved... Ja, at hun lige har gemt det kamera, ja, mens hun lå og pudsede fløjte. Men han skrev bare, efter han var taknemmelig for, at der ikke var tændt kamera den nat. Prøv at tænke, hvis han bare sagde, ja, det kunne meget grine, og hun ville nok bare bruge det til at gemme til sin wangbang. Og så... Er det... Nå, jeg tager lige videre. Ja, jamen, der, lige historien er færdig, men du ved sådan, så... Det var der heldigvis ikke, men prøv at tænke, hvis der var. Hvad hedder det... Apropos sådan noget der med at optage det og sådan noget, ikke også? Ja. Hvad hedder det? En veninde, jeg kender, hun fortalte også på et tidspunkt til en anden veninde, som jeg så har fået det vide igennem, ikke? Død, hele cirklen rundt, ikke? At hende og hendes kæreste, de havde optaget det, bare for at se, hvordan det så ud. Og det var også bare, min første reaktion, det var bare sådan, forslettet det lort med det samme. Jeg har også tænkt på sådan, dem der gør det, ved de godt, det havner i skyen.
Ja, altså iCloud, altså, hvis det er det, bruger det. Jamen, jeg tænker også, hvis man skal gøre det, så skal man vel på en eller anden vis gøre det noget analog. Så skal man vel køre det, altså spejlreflekskamera eller et eller andet. Ja, du skal i hvert fald ikke gøre det med en iPhone, man. Nej. Det vil fandme være selvmordsmission, man. Ja. Men han var... jeg stod fucking fed historie, det der. Han var glad for, at det ikke lige var filmet, men... fandme også sådan... Kæft, mand. Det er jo lidt... Også bare, når man ser hende, så altså, får man bare sådan et hjertestop lige pludselig. Ja, ja. What the fuck? Prøv at forestille dig, at han er kommet hjem igen til efterskolen. Han er gået med stiv gren på i flere dage, bare look at me now. Ja, men en gang løgn, altså, kæft, mand, i 9. klasse, der var det ja. Der... Nå, men jeg rykkede lige en 22-årig her weekenden, så... Ja, hvis du bare okay. kunne strege et eller andet, så var du en champ, mand. Ja, ja, hvis det bare havde en puls et eller andet sted. Så, hvis det havde haft en puls, så var det fint. Ja, lige præcis. Den har været levende, det lover jeg dig for. Men ej, hvad vil du gøre, hvis den havner derude? Din du, film. Problemet er jo bare, at du kan jo ikke gøre noget, jo. Jamen, hvad vil du gøre? Du kan jo ikke engang anmelde det. Jo, det tror jeg godt, du kan. Nej. Jo, jamen, hævn porno. Nå, ja, ja, på den måde. Men hvis du havde sagt ja til, at hun optog det. Derfor må du stadig ikke lægge det ud. God pointe. Det er vel hævn porno. Men hvad vil du gøre? Vil du bare... Jeg tror, jeg starter lige med at skrive... Det er hey, vil du skal man, skal man køre, hvad hedder det, altså direkte hardcore, altså lawsuit? Du kan jo ikke køre lawsuit i Danmark, jo. Nej, men hvad fanden hedder det? Det hedder ikke noget, det hedder meldte til politiet, så du får ingen penge ud af det. Gør man ikke det? Du har set for mange amerikanske film. Nå, men hun har jo tjent penge på det content, jo. Så det må du godt, jo. Nå, men lad os nu antage, at det så bare er lagt ud på nettet. Hvad vil du gøre? Nå, så vil jeg lige starte ud med at skrive, hey... Kan du lige da være med det der? Hey, det der mig og nettet film. Slet. ja. Jeg ved det sgu ikke. Ja, man kan også bare bekende kulør, og så bare sige ja. Det er mine 92 cm der. Det er mine gode fire. Ja. Det er bare sådan noget pinligt Tinder-date holder 4 sekunder. Nå, jamen det er mig. Åh oh, ja, yes, yes. Fedt, ja. Fedt. Nå, du er en af de lange, heldigvis. Nå, ja. Ja, men altså det... Men det, hvor lyder det der amerikansk, det gør? Hvad for noget? Det der med sådan, at de bare optager det, og så lægger det på OnlyFans, du ved sådan med Tinder dates og sådan noget. Ja, men altså, jeg tror sgu, det er growing business. Er der egentlig nogen på OnlyFans, som også kører rent mel i posen? Ja, ja. Det... Så i realiteten jo. Kunne vi godt have lavet en OnlyFans, dengang vi snakkede om det? Det er jo det problemet med det, det er egentlig bare, at det er blevet til det. Altså, det er deres omdømme. Inde ja. På Patreon, ikke også, der kan vi også gå ind og notere, at hey, vi laver adult content. Er det rigtigt? Mm, og så skal man identificere sig som 18+, før man overhovedet kan komme ind på vores Patreon. Hvorfor gør vi ikke det? Og så det er der mange flere penge i. Ja, det ved jeg nu næsten ikke for os to. Ja, ej, det kan godt være. Jeg ved ikke, hvad vi skulle lave. Vi kunne ikke mødes. Skal vi så være for sig filme noget, eller hvordan skulle det foregå? Det kan jeg ikke lige så meget. Vi kan bare køre den direkte over OBS her, det vil være glad for. Jeg rejser mig lige op og stiller mig lidt tilbage, så vi kan se noget. Ja. Investere i sådan en left mic, du sådan, lad mig lige, man kan tage med, og så står man bare ind i hjørnen. Ja. Med mikrofonen ned mod. Kan du høre noget? Ja. Ej, det vil være mærkeligt, især når man bor med nogen. Hov, kom du så tidligt hjem fra arbejde? Ligger jeg bare spændt som flitsbord i sofaen. Nå. Og hej nabo. Fordi vi har jo ingen gardiner inde i stuen, jo. Det bliver jo helt råd. Nej. Det... Der er jo en af de der ting, som er lort at sove hjemme også. Ej, du har da heller ikke gardiner hjemme med dig. Jo, inde i min soveværelse har jeg. Ja, sgu da, men der sover jeg jo ikke inde, jo. Nå, nej. Nej, der var du så. Du gemte dig lige under sådan en lille... Sådan en lille... Hvad fanden kalder man det? Vindueskarm. Ja, det vil jeg kalde den. Ja, der er en halv meter høj. Det tror jeg sgu ikke engang kan gøre det. Mit ansigt er helt flat, fordi jeg bare presser mig ind, så der ikke kom solstråler ind i øjnene. Det er rigtigt. Oh. Men nej. Så der var han sgu heldig, ham vores makker. Men det er jo noget ruden og sådan noget, det kom ud med. Jeg tror, der er mere og mere opmærksomhed på det. Må ikke, der også slipper en masse ud fra snappen en dag. For folk. Du har godt hørt dengang, hvor de brød ned første gang også, og alle de blev leaked. Nej. Nå, der var nogen, der hackede, hvad hedder det, Snapchat-browseren, fordi de havde jo lovet, at alt blev slettet efterfølgende. Nå ja, så er det noget med, de gemmer det. Så er de gemt det, og så var der en, der viste, så han lige downloadede, du ved, sådan, var det 24.000 nudes sendt over Snapchat? Så jeg tror, det bare på nettet, sådan, man kunne downloade. Også der bliver sendt nogle nudes over det. Og især i den her tid, tror du ikke, det eksploderede her under corona? Jo, for satan.
Altså igen, men igen, som du også siger, den eneste måde at komme sikkert rundt med det her på, det er ved at sende den med et USB-stik, altså. Og så man bare håber på, at den ender det rigtige sted. Så bliver sådan bare væk i posten. Ej, det er løgn. Fucking postkort. Ligger den i det forkerte postkasse, står der og prøver at få hånden ned. Ja. Inden sådan bliver bare fuldkommen jamen, der kan man jo lave den, der kan man jo lave den smart lige ved at tage ved lågen, og så trykke ned. Så kan du åbne den jo. Det kan du næsten med alle postkasser. Smart. Mm. Skud ud til... Skud ud til indbrudstiden. Ja, lige præcis. Til den, der skal stjæle dokumenter. Det var så let. Ligesom ham, der stjæl... hvad hedder det... Dagpenge. Nå, ham fra USA. Ham, der er rapperen. Ja, ja. Ej, men jeg tror sgu ikke, det er sådan, det fungerer sådan helt. Nej. Men hvad er det, folks postkasser? Undskyld, min arm sidder fast i din postkasse. Kan du lige hjælpe mig? Jeg snublede. Jeg prøvede ikke at stjæle dine dagpenge. Bare roligt. Jeg prøvede at putte dine dagpenge tilbage igen. Nå. Efter jeg stjålede kreditkortet. Ja. Og fandt ud af, at det ikke var aktivt, og så har smidt det på jorden og svampet på det. Eller, okay. Tror du, vi kan tåle en midroll? Er vi ikke ved at være derhen? Jo, jeg synes, vi skal hoppe ind i en midroll her. Lad os gøre det. Hej, og velkommen til en lille bitte midroll. En lille bitte en. Vi skal jo til at lave adult content ind på Patreon. Sådan, ja. Mere eller mindre. Ja, lige præcis. Har vi lige fundet ud af. Så hvis I ikke er nogen, der støtter ind på Patreon nu, så har I muligheden for at gå ind og se noget ekstra materiale fra os af. Og det ekstra materiale lige pt, det er 4 bonusepisoder om måneden. For kun yes. 22 kroner om måneden. Jeg har lige et teknisk spørgsmål, som jeg har fået og svaret på, men det kan godt være svaret forkert. Man kan godt gå tilbage og se episoderne, ikke? Jo, jo. Også for de tidligere måneder. Lige præcis. Lige snart, okay. Lige snart du submitter dig, så får du alt. Okay. Der så ligger vores Patreon. Og man kan jo gå og høre, man kan jo hente dem ned til sin iTunes, var det ikke sådan? Podcast. Jo, det kan du, men du kan også bare høre den direkte fra Patreon-appen. Ja, lige præcis. Så det kommer til at fungere ligesom normalt. Du kan stadig høre podcasten. Det er en lille måde for, at vi også kan tjene skilling på, på det her. Ja, det er, det er nok den bedste måde, jeg kan støtte os på, hvis jeg har lyst til det. Ja, det tænker jeg. Så hvis det kunne være noget, så hop ind på Patreon. Hvordan finder man det? Det er bare patreon.com/massenels. Eller så kan man gå derind og så søge. Vel? Ja, eller finde linket i vores Instagram-bio. Og ellers... Hvis det er, så skriv til os. Så skal vi sgu nok hooke jer op med et lille link. Lige præcis. Og kæmpe skud ud til de to, der har købt Se mig nu for helvede abonnementerne. Så skud ud til Tobias og Mads. Ja, der er lidt forskellige abonnementer i forhold til, hvor aggressiv man er inden for det her. Så der er lidt til enhver smag. Hvis I har lyst, så kan I få jeres hoved printet ind. Hvis man vil være kæmpe flash over for gutterne, ja. Så kunne man jo for eksempel det. Det er op til jer. I kan gå ind og kigge på det. Så tilbage til podcasten. Og Niels, nu snakkede vi lige her i midtrullen omkring tjene penge. Og at vi skal gerne kunne tjene skilling her. Så kan jeg jo lige komme med en lille, hvad skal man sige, public service. Vi er ved at samle ind til sponsorer til vores podcast. Så hvis der er nogen, der ligger inde med et lille firma, der godt kunne tænke sig at sponsorere til nogen, eller ikke sponsorere. Sponsorere podcasten, men kom til at kommunikere deres budskab ud til nogle unge mennesker. Så må I meget gerne skrive til os. Eller hvis I kender nogen af jer, der lytter. Præcis. Nogen, som vi kunne skrive til, så må jeg også gerne sige til, fordi vi sidder ved at samle dem nu her. Så, og vi har første i hus, kan vi sige sådan. Ja, mere vis. Eller mindre. Og vi kan ikke sige, hvem det er. Men det er godt nok svært at finde ud af, hvem det er, man skal skrive til, synes jeg. Ja, det kan altså, være lidt tricky. Ja, jeg synes bare ikke, der er så mange danske firmaer egentlig. Når, du ved sådan, men vi er da ret mange registreret i Danmark, er vi ikke det? Jo, jeg tror, det er vores mangel på... hvad skal man sige? Opfindsomhed, der måske er begrænsningen. Men så håber vi, I kan hjælpe os, fordi at, når vi er udulige, så er I jo bedre. Det er jo det. Så Niels, jeg vil jo egentlig faktisk gerne fortsætte her, hvis jeg må det. Det kan du tro, du må. Fordi at, jeg har jo smidt noget gætten kendt ud. Ja. Og jeg skal høre, har du nogen anelse om, hvem og hvad og hvad? Hvordan? Ja, har du tænkt over det? Jeg så en, der skrev et bud, og det lød som et fucking godt bud. Hvem var det? Det var Tobias. Ja. Og hvis det er det, kan jeg godt melde ind på det, når han allerede har gættet. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Og det er også rigtigt. Men hvor, I skal skrive til mig. I skal ikke skrive, så Niels kan se det, når vi gætter en kendt. Det må I forstå. Eller har du været inde og kigge på, på min Patreon-samtale med ham? Nej, jeg får notifikationer, når folk bare skriver ind i Discorden. Ah. Så kunne jeg se, at han har skrevet derinde. Den kan poppe lige op nede i højre hjørne, og så er sådan, fuck, det er rigtigt. Ej. Det er 100% rigtigt. Det er rigtigt. Men for lige at, inden vi går videre, så kan jeg jo lige prøve. Inden vi siger det, så siger jeg bare lige de sidste ledtråde. Og så giver vi lige 5 sekunder, og så kan jeg lige prøve at tænke over det. Fordi ellers så går det fede lidt af det.
De næste ledetråde i forhold til genkendt. Skal jeg have de forrige også lige hurtigt? Ja, du kan lige tage hele listen. Ja, en lille recap, så skal jeg lige finde det her. Han var dansker og en mand. Han var født i 1950'erne, og han har boet i Argentina og Venezuela som barn. Og så han han har både ageret skuespiller, musiker, digter, maler og fotograf. Og det er det var de tidligere. Så de næste her, det er han er mest kendt for sit skuespil. Kugespil, det er sådan et specielt spil. Han har en familiegravsten på Midtjylland. Hans søn hedder Henry. Han har været med i flere kæmpe film og en serie af film. Det er vel en trilogi. Ja, der var kæmpe stor verdenskendt. Og så er han blevet nomineret til en Oscar, eller det er jo så to Oscar for bedste hovedrolle i USA. Og Niels, du gætter jo, fordi du ikke selv ved, hvem det er, så tager du Tobias' gæt, forestiller jeg mig. Ja, jamen, også fordi dengang han skrev det, der var sådan, at hvis det ikke er rigtigt, så var det... Hvad er det jo et bud, jeg var kommet med? Jamen, jeg forstår ikke, hvis baseret på det, så har du tænkt. Altså, ud fra de informationer, de første fire, hvor han er født og en dansk mand, og har boet i Argentina og Venezuela, og så har været skuespiller, musiker, digter, og så du tænker, det er lige præcis ham, da du ser det. Det kan jeg ikke forstå. Altså, vi taler om Viggo Mortensen her, men jeg kan ikke se, hvad er de her fire ting, der tegner sig direkte ind på, at det er ham. Okay, det var ikke, fordi jeg var sådan på den måde, men jeg tænkte, dengang jeg læste, så tænkte jeg, hold kæft, det er et godt bud. På grund af hans skuespiller. Og du ved sådan, at igen, nu nævner alle de der sanger og sådan noget, og det er bare mega misleading. Nej, jeg nævner ikke sanger, han har været det. Ja, men du forstår, hvad jeg mener. Han er jo kun kendt for sit spil i Ringenes Herre. Nej, det er han godt nok ikke. Det er det eneste sted, jeg kender ham fra i hvert fald. Præcis. Men jeg synes, det er et cheap shot, Niels. Men skud ud til Tobias, og så har der også været Tulle Bauer, tror jeg, det siges. Hun har også skrevet. Hun skrev så til mig direkte, som man skal. På Instagram. Når vi laver genkendt. Og hun har også ret. Så skud ud til jer. Jeg skal nok lige finde en. Det skal åbenbart gøre sværere, fordi jeg havde jo skrevet tre runders ledetråd ned. Men vi bliver enige om, at du blev slået af publikum her. Ja, det gør jeg i hvert fald, fordi hvis han ikke har skrevet det, så har jeg gættet på det endnu i hvert fald. Jeg har ikke engang nået at lave research endnu, faktisk. Godt forberedt. Jeg hørte lige vores podcast, og så sådan, jeg må nok heller lige undersøge på 1990'er mænd, fordi det er jeg ikke så god i. Det ville være dumt, når det var fra 1950. 1950, selvfølgelig. hvad kan det være? Er det så et rart sted? Ej, det er det ikke. Ej, han er nok heller ikke 90'er barn. Han er nok nærmere. Hvad tror du, han er? Hvem siger du undskyld? Så et rart sted. Sådan et rart sted, hvem fanden er det? Nej, sæt dig ned. Har du ikke set, hvad fanden hedder den der julekalender, hvor de drikker i? Natholds julekalender. Nå, eller, er det ham? Eller Aqua, eller High Matematik. Ja. Han siger mig, altså, jeg kan se, at han har været med i Aqua. Det er så sygt, men hvis du sagde Mr. Beast til mig for et halvt år siden, så havde jeg ingen anelse om, hvem du var. God pointe. Vi er fra to forskellige tider, og det er det, der gør det så spændende, det her. Og jeg kan lige sige, at Viggo Mortensen, han vandt sin sidste Oscar for hovedrollen i Green Book hedder den. Niels, dit tastatur er ret aggressivt, når du skriver. Mm. Bare lige så du ved det. Men han vandt hovedrollen der, og jeg vil sige kæmpe skud ud til den film. Den er sygt god og ligger inde på Netflix. Så hvis I ikke har set den, og I lige mangler noget at slå tiden ihjel med, mens vi er låst inde her. Sygt god film. Altså, han ligner ikke umiddelbart... Hvad hedder han? Aragorn mere? Nej. Han er blevet ældre og korthåret. Jamen, jeg tror også, det har lidt med deres sminke eller makeup, for jeg tror heller ikke, Orlando Bloom, han lige slår sig som og lige en Legolas så meget. Sådan, hvis jeg skulle komme med noget. Han er stadig en flot mand, Orlando Bloom. Ingen tvivl. Jeg synes jo, at Viggo Mortensen, han kan lidt. Ja, 100. Specielt når han er Aragorn. God damn, man crush lige der. Men Legolas, han var lige... Jeg forstår det ikke. Legolas langt over Aragorn. No vil, du vil du hellere ligge og kæle med Legolas? In Aragorn? Ja. Det kunne man lidt an på... det kunne man på dagen. Depends. Altså, han er jo meget sådan... Altså, de er jo begge to flotte mænd. Det kan man ikke komme udenom. Ja, det er svært. Ja, det ved jeg sgu ikke lige, Mads. Men vidste du godt, at Ringenes Herre, det er fra 2001... Ja, det er sindssygt. Jeg tænkte sådan, den holder jo 100, selv hvis den blev frigivet i dag.
Det er jo det. Det er jo det. Præcis så mange, du ved, sådan effekter og alt det der, de har, altså du ved sådan, hvad siger man, make-up og sådan noget. Ja, ja, det er... Det er vanvittigt. De har været så meget foran deres tid. Det er 100% foran deres tid, man. Er ja. Du vanvittig? Jeg havde den fedeste engelsklærer i folkeren. Hun var sådan lidt sur dame, vil jeg sige. Hvad det hører til hver engelsklærer, tror jeg. Ja, meget bestemt dame i 60'erne eller sådan noget. Hun var nogle gange til, hvad hedder det, sådan noget maraton med Ringenes Herre. Så når biografer og sådan noget, så nogle gange så kørte de sådan maraton sådan 8 timer i streg, hvor de bare rykker alle. Det var hun sammen med sin mand. Det synes de bare var det fedeste. Jeg har også set nogen, hvor de kører med live orkester. Det virker ret grineren. Du ved, sådan, så det lyder musikken, vanligt. Der bliver spillet, så står de og spiller altså melodien. Det er John Dillermand. Lige der, hvor han er ved at blive fanget af edderkoppen, Frodo. Så får den bare fuld på, dillerspaden. Men wow, han ligner godt nok ikke. Altså nu har jeg lige sådan søgt googlet ham, ikke også? Viggo. Ja, Viggo. Altså, han har godt nok faldet af sit arrogant look. Altså, han mangler sgu sit skæg. Ja, men jeg synes, han er lidt fed i den der Green Book. Også fordi han spiller italiener der. Nå, hvorfor kaster man ikke en italiener til at spille en italiener? Tænker jeg. Så er der ikke nogen sprogbarriere eller noget. Det burde nok ikke. Altså, så rammer man den nok bedst i hvert fald. Men han er sindssygt god. Den skal jeg så se, folkens. Det er Ringenes Herre. Ja, også den, men også Green Book. Nå, Green Book, ja. Har du set den? Nej. Kom i gang. Men den var ligesom foreslået. Lige præcis. Få det gjort. Det er sådan en, du rigtig kan sidde og hygge med konen til. Ja, er den på, hvor er den henne? Netflix. Okay, så er det muligt da. Ja, så er det muligt. Inden for budgettet. Lige præcis. Har I den amerikanske version af Netflix? Nej. Nej, det kan det, man også gøre. Det over jeg. Jeg ved ikke, hvordan skifter man. Det ved jeg ikke. VPN og sådan noget. Ja, jeg ved det ikke. Min far har fundet ud af det, så jeg tænker, så kan du også. Ja, må ikke. Men det vil jeg overveje nemlig også at købe sådan noget, du ved, NordVPN eller et eller andet. Det ved jeg ikke hvad. Sådan noget, hvor man kan gemme sin IP-adresse og sådan noget. Og så kan du sige, at hey, jeg befinder mig faktisk i Japan, så får du Japans Netflix. Og det der befinder mig i USA, så får du USA's Netflix. Jeg forestiller Netflix. Mig ikke, Japans Netflix er særlig fed, hvis jeg skulle være ærlig. Der er faktisk noget godt anime derovre, men... Præcis. Det kan altså noget. Ej, anime jo, det er lort. Nej, nej, det kan altså noget, Mads. Ej, og det der koreanske musik, Jones har spillet det på... Ja, det kontoret. Der K-pop. Fuck, jeg krat mine ører ud. Ej, det er rigtig nok K-pop. Den fanger heller ikke lige mig så meget. Nej, men altså, men det er ikke mig. Anime, det synes jeg kan noget. Nå, fandme ikke, om jeg skal bede om det der. Så heller noget John Dillermand. Det er fedt. Det skal jeg se noget mere af. Det er sådan noget, man kan slå hjernen fra til. Det efter en lang dag, så kan man lige se John Dillermand spille bas på sin dealer. Det kan du godt bilde mig ind. Har du noget fikst, vi skal have i? Fordi ellers så har jeg jo været madanmelder i den her uge jo. Jamen, jeg kan godt lige fortsætte her. Okay, men så ved I, hvad I venter jer. Fordi at, det giver faktisk god anledning til, at vi begynder at snakke om mad efterfølgende. Fordi at en mor for rugby, og jeg forstod ikke rigtigt, hvor det var fra. Jeg tror, det er fra USA et eller andet sted. Altså RUGBY, eller hvad? Ja, lige præcis. Rugby. Det må være RU, sagde jeg Y. Men hvad hedder det? Deres... glem det. Den stat, det var i, det var stavet med to W'er, så jeg tænker umiddelbart ikke, det er dansk. Det er det ikke. Rugby. Ja. Rugby. Men det er også fucking tydeligt for historien. Hun er ude i sit lokale supermarked. Jeg har virkelig meget med fra supermarkederne af. Ja. Og hun er ude og leder efter fredagsnoller, fordi jeg er død. Nu skal hun fandme rigtig hygge. Og hun går der og leder efter slik og sådan noget, ikke også? Og så kommer hun forbi en farverig pakke. Altså en pakke eller en park? Pakke. Okay. Og der står Fun Snaps på. Og så tænker hun, åh, det virker ret lækkert. Og er det det der, hvor det sådan, det kilder lidt i munden, når man hælder det ind? Kan du godt det? Nå ja, det der, der eksploderer. Ja, sådan agtigt. De der kanonslag. Nej, det er det der, hvor det hælder det ind, og så begynder det sådan sidre og sådan. Og så kommer hun hjem, og så sidder hun, så får hun fjerneren, ikke også? Så tager hun sådan en håndfuld Fun Snappers. Nej, jeg har set den der nyhed. Og så tester hun dem ind i munden, bider. Og i det, hun bider, så går det op for hende, at det her, det er altså knaldperler. Nå. Så der springer bare 5 stykker i kæften på hende. Ej, det er noget. Åh, hold kæft, man. Jeg har lige taget et billede med af hendes tandkød og hendes undertænder. Kan hun også lige lade være at kaste 5 ind ad gangen? Så tag der lige en enkelt. Men igen, jeg kan ikke helt lige forstå, hvordan hun, du ved, når hun tager dem ud, aha, og så tænker, hey, det her det er slik.
hey, sygt lækkert papir, det tager ja, jeg. Ja, lige præcis. Du sådan, det kan godt være, at der ikke var papir rundt dem her. Så pakker hun den ud, og der er savsmål ind i væk med det, så er der sådan en lille, lille sten der, den skal jeg nok have ind i munden. Ja, det er det. Altså har hun ikke, ja, der er mange spørgsmål til dig her, tænker jeg. Jeg har et stort svar til det. Amerikaner. Amerikaner. Men du får lige et billede her til, sådan der hendes gebis af hendes tænder efterfølgende. Jeg kunne ikke lige lade være at se på det der igen. Fuck ham med køkkenrullen, det ser fuldstændig magisk ud. Jeg synes, jeg er den bedste. Men det der, det er fondsnappersen, ikke? Du også skal se. Jeg kan godt forstå, at altså, hvis det står henne på slikafdelingen, det stod sammen med slikket, ikke? Ja. Det kan være en eller anden ny job, der ikke lige har forstået, hvor fanden lortet skulle stilles ind. Ja, det må jo sgu være slik. Stiller hun bare det herind. Sure snapper. En kæft, man. Hendes underparti der. Det ser sæt mig ikke for godt ud efterfølgende, man. Nej, det ligner bare, hun ikke har børstet tænder i lang tid ned i munden. Ned, ja, eller, de, ned i bunden. Jeg synes også, de er mega tynde, hendes undertænder. Altså. Det er mine. Jeg har også nogle små, nå, okay. Små bimser. Ja, modsat og det var mine fortænder, der var ordentligt store. Det må man sgu sige, Mads. Det kan du ikke løbe fra i hvert fald. Og så, sjovt nok, så alle tegninger, vi har fået tegnet af os, ja, der har jeg bare herre store tænder. Men jeg skulle lige spørge, har du... Om jeg har spist kanonslag? Nej, men du har nogensinde gjort noget mindst lige så dumt, fordi altså, jeg kan ikke forstå, hvordan man kan være så dum her. Altså, jamen, jeg er ked af at sige. Jeg har engang... kan du huske det der trick, hvor man kunne, tage heksehylet, og så kunne man træde på det, og så bøje det, og så sprang det? Ja... Så nej. Ja, det, jo. Nej, du kan ikke trække på det. Så har du ikke. Nej, jeg har ikke bøjet det, men jeg har træt på det, og så siger det også sådan, puff. Okay, men det her, det siger bang. Okay. Men det er også, man skal være lidt heldig, at den lige ligger rigtigt. Men så havde jeg engang to, og så ville jeg tænde den ene med den anden. Så jeg fik den tændt, den ene her, fordi lighteren fungerede ikke rigtigt. Så havde vi sådan en lille krukke med, hvad hedder det, stearinlys udenfor. Så kunne jeg lige, lige stikke min varme hånd dernede, og så blev den varm, og så, og så kunne jeg sige, okay, så var den tændt, så prøvede jeg at tænde den anden. Og så lignede det, den anden gik ud. Jeg havde venstre hånd, så tog jeg min højre hånd, og så puttede jeg den ned i, og så sprang den i den venstre hånd, så den bare brændte ind i midten af... Ja, lige præcis. Så fik jeg en ordentlig rapper under alderne, men altså... Kæft, man, det må gøre den... Godt, det var heksehyl alligevel, var. Det ikke var står bare med en stor danske. Jeg brænder bare underarmen. Står bare med en batteri. Begynder bare at fyre op i underarmen på en. Det tror jeg hellere, jeg ville have, end hvis det var kanonslag, der sprang. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men... Ja, det er sgu idiotisk. Jeg tror fandme, at man får et chok, når man sidder der og tænker, nå, nu skal vi lige have lidt fredagshyggesnoller, og så skrætter bange i kæften på dig, mand. Men jeg vil så sige til hende, eller sådan lidt et angreb på hende her, den kasse der, den skriger jo nytårskrudt. Jamen også med det ligner jo 100% en heksehylskasse eller sådan et eller andet. Det der ved venstre hjørne, det synes jeg, det er giveaway. Det der, hvor der ligesom sådan rundt cirkel, og så sådan et logo, så man sådan, okay, det er fyrværkeri, føler jeg. Jeg føler også de der stjerner og sådan noget, der ligesom springer, men... Ja... Ej, men det er der også på de der, der, hvor det er slik, der springer i munden på dig. Jeg har aldrig forstået dem der. Jeg føler kun, det er gimmicken i, at det knitrer lidt, fordi det smager jo bare af sukker. Ja, men jeg synes det er meget sjovt. Altså, jeg kunne godt lide det, dengang jeg var lille, men ja, det er rigtig nok. Der er ikke noget ved det. Nej, men sådan er det måske med meget slik. Det er jo bare er sukker, jo. Det er bare sukker, ja. Hvad er dine yndlingsnoller, hvis du skulle købe noget? Engelske vingummi. Nå ja, det er rigtigt. Det er så fucking om, håbløst, altså. Seriøst, det er rakkerpakke af noget slik. Jeg har bemærket, sidste gang vi havde den her debat her, ikke også? Der var ret mange, der på min side. Og jo, men du vælger også ud af 3.000 personer, så skal der nok være nogen. Det var det, hvis man bare sorterer rigtigt, jo. Ja, ja, man kan få alle data til at se rigtigt ud. Du fik høvl på din... Nej, det synes jeg faktisk ikke, jeg gjorde. Tomat. Det synes jeg. Jeg tror, der var 82%, eller 72%, der var på min side. Om hvis du lægger mærke til alle svarene, mange af stederne, alle dem, der har kommenteret, der har været rigtig mange, der har sagt, det spiser jeg også. Og så er der så alle dem, der ikke har smagt det, ligesom Niels, der siger ad. Og det synes jeg jo er irriterende. Så sådan nu kigger det, ja, jeg lige ind i øjnene, og så siger jeg, fucking kom i gang med at smage dem. Og jeg har jo selvfølgelig været ude og teste, fordi jeg er jo ikke så pjattet. Så jeg har taget imod en masse tilbud af forskellige slags mad, eller mader. Fordi det handler om at finde glæden i de små ting her i den indelukkede tid. Så jeg er dykket i, hvad kan være nogle gode, særlige mader. Og der kom ja, særligt, det var det fandme ned med. Der kom jo fandme mange forskellige bud. Vi har ingen løgn, både på Instagram og på TikTok. Ja, jeg har screenshottet en del af dem, så jeg lige sådan kan huske, hvis der kommer flere sådan muligheder for, at jeg lige skal prøve noget nyt. Men det gik ret hurtigt op for mig, det blev ret dyrt. Fordi ja, så var der lige en med hummus, lige en med pesto, lige en med... Præcis. Så i dag har jeg lige været ude og købe en rejeost, kun for at lave en mad. Det kan godt være, at jeg spiser den senere, fordi rejeost er fin.
Men jeg kan lige sige, de mader, jeg har prøvet indtil nu. Kan du ikke lide det? Det er sgu ikke favoritten i hvert fald. Ja, det er da altså meget godt. Men jeg prøvede mozzarella på et smørstegt rugbrød med tomat, oregano og ketchup på. Ketchup på rugbrødet. Og der blev faktisk anbefalet, at det skulle være basilikum. Basilikum. Og du putter oregano på, siger du? Jamen, jeg havde ikke noget basilikum, men jeg kunne ikke finde noget dernede. Så, så var jeg ude i noget æg og tun plus mayo. Jeg har været ude i noget cheddar på rugbrød med jalapenos på, og så lige ind i mikroen. Bing! Jeg har været ude i mørk pålægschokolade med rejost under. Og, og så har jeg været ude i mørk pålægschokolade med agurker. Og min rangering vil være den her. Faktisk næsten den, jeg læste op. Altså mozzarella, der var fandme god. Ja, ja. Det ved vi jo alle sammen godt. Jeg tog den måske også mest, fordi jeg vidste, det her er ret lækkert. Mm-hmm. Altså en lille mini-pizza. Super. Så er det æg og tun. Også ganske glimrende. Altså fungerer glimrende. Glimrende, du. Altså 5 af 5 til de to. Så er vi cheddar og jalapenos. 4 til 5. Fordi jeg synes, den blev lidt. Der manglede lidt. Så den må jeg lige... Den så sat med ned med tønde ud, den gjorde. Altså, jeg tror, jeg har puttet for lidt ost på, måske. Men ja, det er smukt. Var det ikke fucking nederen, at den var sådan helt slatten? Hvorfor det? Det spørger jeg, om det ikke er træls, at den var slatten. Og så siger jeg nej, hvorfor det? Fordi altså, jeg kan bedst lide rugbrødet, der er sådan sprødt. Crisp, ja. Ja, vi har ikke en toast, eller sådan en brødrester. Vi har kun toaster, så det bliver slatten lige meget hvad. Så. Okay, fair nok. For det kunne jeg i hvert fald bare forestille mig, det oppede oplevelsen en lille smule, det der med, at det var sprødt. Ja, det tror jeg. Så skulle jeg gøre det på panden, hvis det var. Det tog for lang tid. Det havde jeg allerede gjort. Så var der 4-5 vil jeg give den jalapenosmaden. Den skal lige måske smække lidt kylling under, så tror jeg, den er der. Kyllingepølse eller et eller andet. Jeg kigger bare på dig, fordi jeg skal lige se din reaktion. Nå, men det lyder bare som nachos, og bare uden nachos, eller uden tortillas. Ja, så var der mørk pålægschokolade rejeost. Den glædede jeg mig til, fordi det var sådan en, jeg tænkte, kan det noget? Nej. Faktisk ganske fint. Så det kan godt være, at det er nogle af de mad, jeg kommer til at lave nu her. Fordi jeg skal. Hvad siger du? Mørk pålægschokolade? Ja, og rejeost. Og rejeost. Ja, jeg skulle 100% have gået efter alle de mest spacey mader i stedet for, men det var fandme skørt. Dyrt. Der var en, der skrev til os på TikTok, hvor hun sagde, at de lavede agurkemader. Eller med remoulade under. Agurkemader med remoulade under. Ja. Det er kraftedeme mærkeligt. Den tester jeg lige til den podcast, der kommer på Patreon. Ej, det er synd for det næste. Jeg smed med i næste. Okay, jeg ser det lige, fandme underligt. Ja, hvad fanden var der ellers? Ej, der var mange gode, men jeg synes faktisk, hvis man nu står med et køleskab, der kun har rejost og mørk chokolade, så prøv det. Jeg synes faktisk, jeg vil godt give den 3 af 5. Den kunne et eller andet. Eller spis den på separat overbrødstykke. Nej. Få nu blandet tingene. Prøv nu noget nyt. I prøver intet nyt i det her liv, mens vi er lukket inde. Så gør du da i det mindste et eller andet nyt. En af mine venner, ikke? Det har jeg fortalt dig, Mads, men jeg kan også lige fortælle det her til podcastlytterne, ikke? Ja. Han spiser krydderboller, altså ristede krydderboller, med den rødeste salamipølse. Og så har han lige en digestive. Nå ja, ind imellem. Og så putter han lige smør på toppen af bollen, og så klapper han den sammen. Det lyder det altså specielt. Det er kraftedme mærkeligt. Jeg kan godt forestille mig, at det smager fint. Jo, fordi at, det er også det, vi snakker om. Pølse på kiks, det synes du er mærkeligt. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jamen, du skal tænke på... Nej, men det er ikke... Bare fordi man mit ikke... Mit kamera, det stopper med at fungere. Jamen, det er fint. Altså, det fungerer ved mig. Nej, ja, det er fordi, du har det andet kamera. Nå. Du har simpelthen pauset den lige. Men ellers, du skal tænke på, der er jo... altså, bare fordi man ikke selv har smagt det, så kan man jo ikke sige, at det er ulækkert, og fordi familien ikke lige har gjort det. Ja, men det... Pølse på kiks er jo sygt godt. Men kiks, pølse og smør... Men jeg forestiller mig bare, en digestive med pølse på smager godt. En krydderbolle med smør og pølse på smager godt. Men jeg kan så ikke lide rød smagpølse. Hvorfor ikke det? Det smager jeg kan ikke lide det. Nå, det er da meget lækkert. Ja. Så er jeg mere til sådan noget, du ved, sådan noget, hvad hedder det, slagterpølse for eksempel. Ej, det, altså, jeg vil også sige, der er nogle ting, jeg synes, der er en forskel på, hvad man ikke kan lide, og så man foretrækker noget andet. Det er rigtigt. Altså kan du ikke, er det fordi, hvis det stod der, og du så havde valgt mellem...
rød spejpøls og bare mad med smør, for eksempel? Så har jeg bare taget med smør. Okay, sindssygt. Har du hørt om en Anders Sand-mad? Det var det, der skrev derinde. En Anders And-mad. Jeg synes, jeg har hørt sætningen før. Jeg googlede det, jeg kunne ikke finde det. Så hvis der er nogen, der lytter med, der ved, hvad en Anders And-mad, så vil jeg gerne lige oplyses. Fordi hvis det er noget, jeg skal prøve, så... Men min far, han laver en af de mest smadret mader, som hedder smadermad. Smadermad. Og du kan forestille dig, hvordan min far, han vil lave sådan mad. Ja, det kunne jeg. Ja, og jeg mener, at det er et spejlæg og noget pølse, hvilket lyder fint lige der. Ja, tog så mener jeg, ja, så mener jeg, at han har ketchup, remoulade og sennep på os, og så ristet løg. That's some dressing, my dude. Ja, det er ikke for sjov, han er så tyk. Jeg mener, det er sådan. Det skulle åbenbart være godt, siger han. Jeg har ikke lige fået prøvet det endnu. Men man skulle sige, at den glider sgu ned. Ja, fuldstændig. Den glider lige igennem og ud igen. Det er sådan, den skal spises på toilettet. Ja, der er sgu smørelse med det. Ja. Hvis du nu skulle vælge en mad, du skulle bare tage frit fra køleskabet. Penge er ikke noget problem. Hvad vil du tage? Altså en... Altså, rugbrødsmad. En skattepande rugbrødsmad. Ja. Hvad vil du ellers have for noget brød der? Nå, men jeg sad og tænkte på, det kunne bestå en sandwich, eller en panini, eller... Nå, eller en pizza. Ja, men det... det er jo ikke mad, kan man sige. Men jeg tror faktisk, min favorit, det er egentlig bare løbpastej, og så med bacon, og så måske nogle champignoner til. Og lidt varmet der. Den ja, tak. Gode. Den dyre. Ej, det er altså også klasse mad. Det er, eller det er klasse. Rødbeder, synes jeg også er lækkert. Ja, men jeg foretrækker faktisk bacon og champignoner, hvis jeg kan vælge, men jeg kan også godt i rødbederne. Altså, jeg vil også sige, alle steder, man kan putte bacon ind, det er jo et fucking win. Ja. Altså, der kan du nærmest ikke finde noget, hvor bacon ikke er godt. Nej. Nej. Jeg er jo fra farmer og familie, der har svin. Og vi har altid sådan noget bacon, du ved, sådan noget rigtig tykskåret. Du ved, skåret er sådan helt bacon. Sådan thick ass til bacon. Ja, ikke sådan noget slaske noget, man lige køber noget, som bliver til altså papirstyndt. Sådan noget, der lige er en halv centimeter tyk. Hvad er det, godt. Det hedder? Det har et navn. Bacon. Nej. Det hedder nemlig noget specielt noget, fordi italienerne bruger det rigtig meget i deres retter. Det er også lige meget. Er det sådan noget, der er lufttørret, eller hvad? Ja, det mener jeg faktisk. Ja. Jamen, det er det her jo ikke, jo. Nå, okay. Det er bare tykket. Fordi... Det er røget. Bare røget bacon. Altså, bacon, det kommer jo ikke ud ligesom i supermarkedet. Det er jo ikke sådan, bacon ser ud på grisen. Nå, okay. Jo. Ja, godt, det du lige, godt, du lige informerer, hvad det er. Ja, det er jo bare... Altså, du kan få sådan et stykke ned ved slagteren. Et stykke 20-30... Ja. 20 centimeters. Sweet. Nå. Neller, nu har vi kørt nok i de mader. Ja. Jeg tror, jeg kommer op til... Jeg kommer med noget nyt til næste gang. Ja. Jeg ser lige dem, jeg har screenshotet, om der er noget, jeg har råd til at begive mig ud i. Ja. Jamen, vi har... Jo klammer, jo bedre. Det er bare all in. Ej, nu spytter jeg på mikrofonen. Men var det for det show, Mads? Jeg tror også, vi har kørt den helt langt ud. Du har mere. Hvor lang er den? Ja, en god 50. Okay, jeg har lige et sidste ting til dig. Fjerde, du. Prøv lige at rim et eller andet på pølse. Og det skal være et ord, det kan ikke være ølse. Ølsø. Så kan du jo finde på alt. bare fjerne det forreste bogstav, så rimer jeg på noget. Ja, det er rigtigt. Hest, est... Rime, jamen, du skal rime på pølse, jo, din store nød. Pølse? Nej, pølser, undskyld. Pølser? Pølser. Det kan jeg sgu ikke lide. Nej, det er fordi, det findes ikke. Jeg var inde på sådan en fun fact hjemmeside, så stod der, der er intet, der rimer på pølser. Og så prøvede jeg, sad bare, pølser, nølser. Nej, jeg kunne ikke finde noget ord, der rimer på det. Så det kan godt være, det er rigtigt. Men nej. Har du ikke en joke med til os i dag? Jo, det har jeg nemlig. Godt. Der er apropos nogle af de der fun facts, der er, jeg føler også en, der hedder, jeg tror, den hedder 8 facts, og der er søgt nogle skøre ting derinde. Altså sådan noget, en elefant kan ikke høre, at den her decibel. Jeg så en blåmejse, kan ikke se farven blå. What the fuck? Yeah. Ja, baby. Sygt god viden. Nu er du bare klar til sequence. Nej, ikke sequence, yeah. Hvad hedder det? Best of Wizard. Best of Wizard. Come at me, bro. Ja. Kom med den blåmejse der, så. Ja, så kom den. Så kom der. Fuck, jeg er elendig til bedst. Ja, det er heller ikke min bedste kompetence. Jeg har lige købt et nyt spil. Hvad er det? Det hedder Bonanza. Det handler om at plante bønner. Det er fandme griner. Det lyder sådan skørt. Jamen, vi kan prøve den dag, hvor vi ikke lige har omløb af en coronavirus. Det er ret griner. Det er sådan, kan vi godt spille to? Vi skal nok lige have nogen med. Oh, okay, ja. Men det er sådan et kortspil,
hvor man skal plante bønner og høste bønner og sådan noget. Så skal man sælge dem til hinanden og bytte dem til hinanden og sådan noget. Det lyder grineren. Ja. Det lyder lidt ligesom Monopoly, bare på et andet format. Det gode er, at ved sådan byttesekvensen, der er ikke rigtig nogen regler, så det er sådan, hvis du er sent hen i spillet, og der er meget efterspørgsel på noget, så kan du sige, så vil jeg have tre af den der, hvor man normalt kun får en, du ved sådan. Det er meget udbudt efterspørgsel. Mm. Sådan, det er faktisk ret grinet. Så dem, der sådan overhovedet ikke er gode til finanser, sådan noget, de bliver bare kørt midt over? Jeg tror ikke, det er så meget med finanser. Det er bare sådan, hey, der er kun fire kakaobønner i spillet, så hvis jeg har en af dem, så er de nok mere værd. Eller hvis vi har brugt alle bluebeansene, så... Hvis det ikke er flere hvide måneder så de sidste ikke, og røde pølser. Ja, så er de sidste ikke særlig meget værd. Ja, du ved. Få det, ja. Kig på det. Bonanza. Det lyder ikke lige noget. 130 kroner. Nå, men Mads, skal jeg så slutte i dagens episode af i dag med en joke? Nej. Har du mere så? Nej. Så gør det. Okay. Så får det lort. Okay. Hvilken frisyr har en kagemand? Slikhår. Ej. Jo, det var så. Ja, det er det, jeg vidste. Nå, du kendte den godt. Ej, jeg kunne regne ud. Kunne du det? Der er mange, der har givet kæmpe kudos for at gætte på ferie med flyvemaskinen. Og det vil også sige, at det er et rigtig godt bud. Jeg faktisk. Kan ikke engang huske, hvad var det var. Tag den her flyverdragt på. Nå jo, hvad var det, joken var? Nå, hvad gør en flyvemaskine, hvis den fryser? Ah. Og så sagde du, tag på ferie. Ej, der var mange, der var sådan, okay, det kunne sådan. Godt være. Jeg er glad for, at I har min ryg alle sammen. Men skal vi ikke bare slutte af på den, og så sige, vi vender stærkt tilbage, enten på Patreon, hvis man har lyst til det, og ellers så næste torsdag. Ja, lige præcis. Der ligger en episode klar til jer, der er med på Patreon. Så. Hvor mange episoder har vi på Patreon nu? Tre. Tre stykker, står. Hold da kæft. Jaha. Jeg vil sige, hvis der var på et tidspunkt, man skulle have det, så er det nu da, hvor man er lukket inde, og man bare har brug for noget underholdning. Jeg siger det bare. Det er det. Så kan I have en pisse dejlig dag alle sammen. Kæmpe god dag derude. Morgen. Fedt at se en. Jeg glemmer altid. Jeg synes, det er guten tak. Jeg synes, du skal prøve på forskellige sprog hver gang. Ja, det var så tager du lige spansk, kinesisk, finsk. Ej, men det er rigtigt. Det gør jeg sgu. Det gør du sgu. Det er godt. Vi ses. Hej, hej.